Så er vi i gang med øvelse 4. Og husk der, hvor du har godbiden, der har du hende. Ja. Og så skifter du retninger. Ja, det er rigtigt. Og husk at belønne hende. Aldrig ind foran hende. Altid væk fra hunden. Så er den jo bag ved dig hele tiden. Og prøv at lade være med at gå så hurtigt. Der er også noget, der hedder anden gear. Sådan, det er rigtigt. Så, og, det gør ikke, og så gør det ikke noget, at du laver lidt tempi, og du går lidt hurtigt, og du går lidt langsomt. Ikke? Det er sådan, så hun ved, at det er sjovt at være sammen. Ikke? Og hun ved, at hun skal holde øje. Aldrig gå ind i hende. Altid væk fra hende. Væk fra hende. Til højre. Ja, rigtigt. Sådan, det er godbid. Sådan. Sådan der. Rigtigt. Og så ned med hånden. Ja, det er derfor, vi laver det med hånden. Så, og hvis hun ikke lige kommer, så er du bare hånden ned. Og pas på, at du skjuler din hånd for meget til at starte med, når hun ikke, hvis hun ikke lige kan se den. Og du går væk fra hende. Ja. Og nu er hun jo en jagthund, så er det ikke smart lige at gå over i det der buskat, fordi det er det, hun er lavet til. Hun er der jo støver i hende. Så du er her i indlæringen. Vi er ved at træne. Skifter retning. Gå væk fra hende. Hun mister interessen for dig. Hånden ned. Hånden ned. Du stopper. Venter på hende. Hånden ned. Hånden ned. Hånden ned. Ja. Altså, ja, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Men den skal være sådan, så hun kan se den. Så venter vi bare, hun kommer. Hun giver sig lige tid til at snuse lidt. Sådan. Så prøv at gå nu. Og klik. Sådan der. Og nu, nu har hun for meget snore, så nu tillader hun sig faktisk at gøre... Nu her var jo, at vi skulle lære hende at gå pænt ved siden af dig. Nu tillader hun sig til at gøre alt muligt andet, at du egentlig taber en værdi. Så siger du, men så er du ikke, det kan du ikke administrere. Så kutter du op på snoren og siger, det var mig, du skulle være sammen med. Nå, hun skal lige tisse, og det er helt i orden. Nå. Det kunne også være, hun skulle noget andet. Det kunne godt være, ja. Ja, det behøver vi ikke at filme.